Fik du set min video i går i forhold til det der med at tage sig sammen til at sælge? Jeg vil bare sige, at når du træffer en beslutning i din virksomhed, så gør det en kæmpe forskel, når du forpligter dig til den beslutning. I går besluttede jeg mig for, at salg skal være en naturlig del af min hverdag. Det betyder, at jeg skal sælge hver dag. Og vupti, altså jeg har siddet og skrevet et tilbud i dag, og jeg har fået lagt et foredrag i kalenderen, og jeg har fået kontakt med nogle nye personer, som gerne vil være interesseret i at bidrage med noget content til den YouTube-kanal, vi er ved at bygge op. Så sådan alt i alt, synes jeg virkelig, at jeg har fået solgt nogle forskellige budskaber, og også noget, hvor man kan tjene lidt penge. Så det er jo dejligt. Ja, så beslut dig og forpligt dig til den beslutning. Det vil jeg bare sige herfra, at det gør sgu en forskel, når du driver din egen forretning. Ha' en god dag, og fedt, du kigger med. Hej!